Maja, vi står her i Tempos gymnastikforening i Costa Rica. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvordan du er havnet her? Det er jeg gennem Ollerup. Jeg gik på Ollerup i 2007-2008, hvor jeg mødte Jorge Sanchez, som er costaricaner. Vi blev valgt. Jeg skal lave noget efter det. Altså, det kunne ikke være kun en fed år, jeg har. Og vi tænker, at vi har ikke en rigtig sport, man laver kun på rekreation, for eksempel. Det er mere konkurrencer, vi har her i Costa Rica, og så vi tænkte, det var en god idé til at starte en dansk forening her, der laver gymnastik på en rigtig dansk måde. Kan du prøve at sætte ord på, hvad det er for nogle værdier, I ser i dansk gymnastik, og som I også har taget med til jeres forening? Det handler simpelthen om at tage de gode værdier fra Danmark af, fra den danske gymnastik, som den sociale del, sport for sjov og for hele livet, ind og lave det her. Det er alle aldre, og der er ingen begrænsning. Det handler ikke om at skulle kunne noget, det handler om at skulle nyde det, man gør. Og lige nu er du besøg af DG i Verdensholdet. Ja. Hvordan er det at have besøg af det hold? Det er helt perfekt til os, fordi den bedste eksempel til de mennesker her i Costa Rica, at se en dansk hold, og så lave dansk gymnastik. Og for os, vi skal bare se, altså det er dansk gymnastik. Det er en perfekt oplevelse for os her i Costa Rica.